Hej med jer. Google havde engang sådan en line, der hed Don't be evil. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kender det. Jeg så agendaen til dagens program i dag, og at de havde fået en time og et kvarter, og jeg kun har fået 15 minutter, så tænkte jeg, Don't be evil, eller måske ændre det til Don't be greedy. Men da det så gik op for mig, at Jesper Ejby især i virkeligheden blot lavede en introduktion til det, som jeg er kommet for at fortælle jer om, så synes jeg egentlig, at det var helt i orden. Så jeg tager mine ord i mig igen på den konto. Ganske kort. Det er sådan, at agendaen er sparet væk af samme årsag, så vi går lige i kødet. Jeg hedder Mark. Jeg er projektchef i AW Media. Og en kort introduktion til virksomheden, det er, at vi er 4 år gamle. Vi har 16 medarbejdere, og så har vi vores helt klare spidskompetence i at levere kundehenvendelser gennem online markedsføring. Vi har et stort fokus på kompetenceudvikling, både hvad angår medarbejdere, men også hvad angår virksomheder på virksomhedsplan. Det har resulteret i, at vores partnerskab med Google AdWords, vi har 7 Google Analytics kvalificerede medarbejdere ansat. Det var dem her, der gik ind og så, hvad brugerne lavede på hjemmesiden. Så har vi 5 Google AdWords kvalificerede medarbejdere, og en enkelt, som er kvalificeret i inbound markedsføring. Altså det her content, som der også bliver talt en lille smule om. Så det var en kort introduktion til os som virksomhed. Vi går som sagt lige i kødet. Helt grundlæggende, så er det sådan, at som der også er blevet sagt tidligere, AdWords det virker. Det gør det, fordi at I som virksomhed bliver sat i direkte forbindelse med brugere, som allerede nu og her sidder og leder efter nøjagtigt det, I gerne vil sælge. Hvis ellers tingene er sat korrekt op. Men det er så her, vi beder Google-ansatte om lige at holde sig for ørerne og lukke øjnene. Det er ikke generelt sådan, at hvis jeres hjemmeside ikke giver, det vil jeg så sige, det vil jeg måske også til lidt tilbage igen, for det er jo også det, der er blevet sagt i dag. Hvis jeres hjemmeside ikke er gearet til at tage imod trafikken, jamen så er det penge ud af vinduet. Så det her det er altså det, som der af Jesper Ejby bliver nævnt som en forudsætning. I kender det selv, når I sidder og søger på nettet. Det letteste i verden, det er altså, når man har indtastet sin søgning og gået videre ind på en hjemmeside. Det letteste i verden, det er, hvis man ikke lige føler sig tilfredsstillet af det, man ser, klik backspace, og så kigge ind på en af de andre annoncører, og så er kunden og pengene altså væk forever. Så helt konkret, destinationssiden, det er resultatskaberen. Og kan bare mange navne. I kan måske høre den omtalt som landingsside, kampagneside, landingpage, produktside osv. osv. Helt konkret så er destinationssiden den side I ser, når I klikker på en Google AdWords annonce. Det vil altså sige, det første I ser, den side I bliver sendt videre til. Og det er her inden for ganske få sekunder. Og jeg mener, ganske få sekunder, tager jeres beslutning om det her, det er en virksomhed, I har lyst til at komme i dialog med, eller om I trykker backspace og går ud og kigger på søgeresultatet for at vælge en ny annoncør igen. Nogle af de ting, I tager højde for, når I kigger på det, og det er selvfølgelig bare nogle af dem det her, det er, om I har tillid til hjemmesiden, om I har fundet det, I leder efter, hvis I leder efter hvide Adidas-sko, hvis I så kommer ind på et par sorte hummel, så kan det godt være, at I klikker backspace igen. Er de dygtige til det, jeg har brug for? Er der for eksempel tale om en serviceydelse, jeg søger specifikt efter, og kan virksomheden løse opgaven? Har I et indtryk af, at de kan løse den opgave? Tiltaler siden er generelt. Det har også en indvirkning. Og er siden overskuelig. Hvis man kommer ind på en side, og den nærmest stresser ind, når man kigger på den, så vil folk typisk gerne videre. Og er det let at skabe kontakt, få svar på eventuelle spørgsmål? Og selvfølgelig mange flere detaljer, som man kan gå dybere ind i, hvis man får mere end 15 minutters taletid. Det er helt kort. Nu er der så nogle ting, I bliver introduceret til her, som har en indflydelse. Det, som jeg godt kunne tænke mig at vise lidt om i dag, det er at give en præsentation af en virksomhed, som allerede har succes med Google AdWords. Jeg vil sige, mange af jer, som sidder her i dag, er her jo fordi, at I har måske ikke oplevet de resultater, som I håbede. Måske har I oplevet slet ikke nogen. Måske har I oplevet
nogle i starten, og så har de været dalende. Hvad ved jeg? Ikke desto mindre, så skal vi tale lidt om en succeshistorie, og det skulle meget gerne foregå på en måde, så I både kan se, hvordan den er blevet skabt, men også kan forstå resultaterne. Jeg vil sige, nu har jeg jo fået en rigtig pæn indledning her med en masse tekniske detaljer. Hvis I alle sammen synes, at det lød meget intelligent det hele, men måske ikke kunne følge 100% med, så er jeg nok mand, der sætter det nogenlunde på plads med den her case og de efterfølgende slides. Lige en kort introduktion til virksomheden, som vi har lavet casen på. Den består af 3 advokater og 4 specialkonsulenter. Det er en advokatvirksomhed med plads til flere kunder. De har forstået, at internettet er fremtiden, ligesom jeg næsten antager, at de fleste af jer, som sidder her i dag, også ligesom har anerkendt. Og de er udadvendte og succesfulde. Det med udadvendte er selvfølgelig vigtigere for en advokat, som får en masse kundehenvendelser. Selvom man legetøj på internettet, så er det måske nogle andre kompetencer, der er afgørende for succes. Man kan sige, dengang vi blev introduceret til Judan Advokater, der havde de sådan set allerede for øjnene op for Google AdWords, så det var ikke sådan, at vi kom med en åbenbaring for dem på det område. De havde også kampagner kørende i forvejen, og da de startede kampagnerne i sin tid, så oplevede de faktisk også resultater. Det de bare efter ganske kort tid også oplevede, det var, at der kom nogle udfordringer. Først og fremmest så stoppede telefonen med at ringe ganske hurtigt igen. Det vil sige, henvendelserne dalede simpelthen til nærmest ingenting. De havde ikke noget klart overblik over, hvad de faktisk fik ud af Google AdWords. Det tror jeg kan være rigtig meget svært for alle jer, der sidder her i dag også. Hvad er det nøjagtigt, det munder ud i? Hvor mange henvendelser får jeg? Hvor mange salg får jeg? Hvor meget betaler jeg for det? Og hvad for nogle af de her henvendelser og salg havde jeg fået, hvis jeg ikke brugte Google AdWords? Er udgiften værd at bruge? Så fik de en del dårlige henvendelser. Det vil altså sige klienter, som de faktisk ikke var interesseret i at arbejde for. Det er ikke så værdifuldt, jo. Og så fik de generelt bare for få, fordi at de ville gerne vækste forretningen, og der skal selvfølgelig mere forretning til det. Det er sådan en kort introduktion. Den løsning, som vi lavede for dem, den kan deles op i 3 meget overordnede dele. Nu siger jeg meget overordnet, fordi der ligger selvfølgelig en hel masse detaljer under alt det her. Landingssider, det var så den her destinationsside, kært barn har mange navne. En testkampagne, og udvidelser efterfølgende. Meget simpelt. Landingssider, det er det første skridt på vejen. Og landingssider, de er jo til for at tage ordentligt imod den trafik, som kommer. Man kan sige, for lige at give jer et indtryk af, hvad den her destinationsside, hvor meget den betyder, og for at I ligesom kan mærke det på egen krop, så jeg lige startet med at give jer et screenshot af Judan Advokaters egen, altså den originale hjemmeside, da den kom til os. Kigger man på den her, så vil jeg sige, at det er jo en klassisk hjemmeside. Den har et pænt design. Den giver en lille velkomst, og der står en lille smule om virksomheden, der står også noget om medarbejderne, og jeg vil tro, at de fleste af jer vurderer det til at være en hjemmeside, som ikke trænger til at blive optimeret det store. Kaster man så et blik over på den første landingsside, destinationsside, som vi lavede for Judan Advokater, så vil man se, at den ser markant anderledes ud. Og hvis jeg lige ganske kort skal fremhæve nogle ting ved det her, så vil jeg sige, at vi startede med at lave det inden for et område, som var fokuseret på folk, som søgte efter en erstatningsadvokat. Så først og fremmest, det vi selvfølgelig lader brugeren vide, når de klikker sig videre fra en omstændig destinationsside, det er, som vi ser heroppe, at der er tale om en advokat med netop speciale i det, som vi nøjagtigt leder efter. Derudover så er der lagt et stort fokus på, og som både Jesper og Morten sagde tidligere, gør det let for brugeren at foretage den handling, som vi ønsker af dem. Værsgo. Det er selvfølgelig meget, meget let at komme i kontakt med dem. Man kan skrive en lille smule om sin sag her, så de allerede orienterer. Og der er også et tydeligt telefonnummer her, som vi måske kan se på det foregående billede, at man skal lede en lille smule længere tid efter i hvert fald. Derudover så kan man sige, så har man ganske kort tid til at overbevise sin bruger, som kommer ind på ens hjemmeside via en Google AdWords annonce. Så vi også sørger for at fremhæve nogle af de vigtigste selling points, der er ved Judan Advokater.
Det vil sige, hvorfor skal man vælge dem frem for andre? Et af dem er for eksempel, at de tilbyder gratis formøde, så du som bruger faktisk ved, at du frit kan kontakte dem, uden at de som måske andre advokater kan finde på at gøre starttaxameteret, og så kan du få en regning af døren, inden du overhovedet besluttede dig for noget. Derudover så er den udstyret med nogle faneblade heroppe. Du kan ikke se, hvad der står. Men det er nogle underpunkter, som brugeren kan identificere sig yderligere med. Det er simpelthen alt fra voldsofre til arbejdsskader. Så hvis du søger efter en advokat inden for erstatningssager, men du har været voldsoffer, så kan du rent faktisk gå ind og læse mere omkring, hvordan det kan hjælpe dig på det område, og samtidig så får du også en vis tryghed for, at de rent faktisk arbejder med den type sager, som du selv har været ude i. Hernede, der har vi skabt lidt tillid til siden, fordi det er også en vigtig faktor, at man stoler på virksomheden. Der har vi skabt lidt tillid ved for eksempel at vise, at de er medlem af deres brancheorganisation, og udover det, så displayere vi deres forsikringsforbindelse her, simpelthen for at lette op i det. Så altså helt konkret, så kan man sige, hvis I ser dem ved siden af hinanden, og I forestiller jer, at I har siddet som en bruger og søgt efter en erstatningsadvokat, jamen så på den ene del, der kommer I ind på en pæn hjemmeside, godt nok, men med en generel velkomst og et billede, hvor der står fast ejendom. Eller den anden model, der kommer ind og ser, at der er altså tale om en advokat, som er specialist inden for det område, hvor du har behovet, og i øvrigt så kan du tage dig et møde, som er totalt uforpligtende, og i øvrigt gratis sammen med dem. Det er det første trin. Den næste del, det er opsætning af den første AdWords-kampagne. Det er så simpelt som at koge det ned til, at alt det, I lige har set, det har vi ordnet. Så handler det om at komme til at spore på henvendelserne. Og her der taler jeg ikke bare om at lægge et stykke papir ved siden af telefonen og se, om den ringer en gang imellem og sætte et kryds eller et eller andet. Her taler jeg om, at vi administrerer for Judan Advokater, at vi måler nøjagtigt, hvor mange telefonopkald de får igennem kampagnen, og nøjagtigt, hvor mange skriftlige henvendelser de får igennem kampagnen. Så handler det om test, mål og justeringer. Det vil altså sige, at vi går ind sammen med Judan Advokater og siger, hvad er henvendelserne værd for jer? Hvad laver jeg forretning på dem? Og så justerer vi kampagnen med udgangspunkt i det. Fjerner henvendelser, der er for dyre til, at de tjener penge på dem, eller optimerer dem til, at de bliver overskudsgivende, og så fremdeles. Den sidste løsning er sådan set bare at rulle det samme ud på resten af deres forretningsområder. Altså, hvis I ved en hel masse om Google AdWords, det gør jeg nok ikke, så vil I ikke sidde her i dag, så kan I få en lang og dybdegående og nørdet forklaring af vores rådgivere udenfor om et øjeblik, når vi er færdige. For jer, der bruger jeres tid på forretning og ikke på Google AdWords, der vil jeg lige fortælle jer om resultaterne ud fra Judan Advokaters synspunkt. Hver gang de bruger 1000 kroner, så får de et sted mellem 6 og 7 henvendelser. Telefonen ringer næsten for meget. Når jeg siger næsten, så er det selvfølgelig, fordi de gerne vil have henvendelserne, men de har simpelthen lavet en turnus derude faktisk, hvor de må skifte til at tage telefonen, for ikke at blive forstyrret i deres arbejde. De ved nøjagtigt, hvad de får for deres penge, som lige bliver skjult bag Thomas her. Og de kan nøjes med at tage de gode sager og fravælge de klienter, som ikke ser særlig lovende ud, rent forretningsmæssigt. Så grundlæggende så kan man sige, at deres mål og ønsker de er opnået. Og som vi ser Thomas sige herude til højre, så er 150 kroner per henvendelse er en rigtig god forretning i advokatbranchen, og det skal selvfølgelig også ses i relation til branchen. Der er brancher, hvor henvendelser skal være billigere, eller hvor det gerne må være dyrere. Men lige for en advokat, så er det her en rigtig god forretning. Det handler basis om tryghed og overblik, så man ved, hvad der bliver ens penge, og hvad man får for dem. Det handler om at være sikker på, at Google AdWords er en god forretning. Og det handler om at få en bedre kundemasse og udvikle sin forretning på sigt. Det er sådan en kort introduktion til, hvad Judan har fået ud af at samarbejde med os. Jeg vil selvfølgelig også gerne lige fortælle jer ganske kort, hvad vi er i stand til at gøre for jer. Helt grundlæggende, så er det en del af vores virksomhed og vores forretningsmodel at investere i jeres succes. Det lyder altid sådan lidt kornligt, når folk siger det. Men det betyder, det er, at vi bruger flere timer, end vi tager betalt for. Og det gør vi af en simpel årsag. Det er ikke fordi, vi er specielt meget flinkere end andre bureauer. Det er fordi, vi har set det virke igen og igen og igen. Det er sådan, at
når vi kan dokumentere, at I tjener flere penge, end I investerer i os, så har vi også en rigtig god kunderelation, som giver os en indtægt på sigt. I behøver ikke for at lave den her løsning have en ny hjemmeside. I behøver ikke have et nyt telefonsystem. I behøver heller ikke ekspertviden om AdWords. Vi behøver heller ikke nogen online-plan. Vores løsning, den leverer alt, hvad der skal til for at skabe resultater med Google AdWords. Fordi Google AdWords gør det ikke helt alene, ligesom vi har hørt Jesper og Morten fortælle jer i dag. Modellen indeholder analyse, annoncering, landingsside, sporing og optimering. Lynhurtigt run-over, så laver vi altid en grundig foranalyse af jeres produkt, jeres behov, jeres målgruppe og jeres konkurrenter. Så foretager vi fuld opsætning af Google AdWords. Og her mener jeg altså alt, hvad der er interessant for jeres kampagne. Så det er AdWords-programmet, vi taler om her. Mener vi, at det, der skal til for at skabe resultater, det er for eksempel display-annoncering eller remarketing, som jeg ved, vi kommer til at høre mere om senere i dag. Det er et smart system. Det er bare en del af AdWords-programmet. Så laver vi split-test på annoncetekster. Så sørger vi for en landingsside, som har alle de her elementer, som jeg har fortalt jer om tidligere, og stiller sådan en til rådighed. Og så implementerer vi fuld analytics. Det var altså det her webanalyse, så man kan se, hvad brugerne foretager sig, så man kan lære sine brugere at kende, og så man kan optimere kampagnen. Så sikrer vi sporing af skriftlige henvendelser og sporing af telefoniske henvendelser. I kan komme ud på standen og spørge, hvordan vi gør det. Det er der sikkert nogle af jer, der sidder og undrer jer over, hvordan vi kan det, men det kan vi. Og til slut, så sørger vi for en grundig optimering, og vi stopper aldrig med at optimere. Og der optimerer vi altid ud fra, hvad en henvendelse, et salg, et download, eller hvad der nu måtte være jeres mål, er værd for jer. Så vi er sikre på, at det er god forretning for jer. Vi har lavet et tilbud specielt til arrangementet i dag, som jeg også vil komme ud på standen og høre mere om. Det indeholder alt det, jeg har talt om, analyse. Der er ikke nogen begrænsninger på antal optimeringer af annoncegrupper. Det er meget normalt i branchen, at der er alle de her begrænsninger. Vi laver det, der virker, og ikke en eller anden standardopsætning. Den indeholder landingsside, oprettelse af annoncer, sporing, også telefonopkald, optimering ud fra resultaterne. Det gør vi op til 3 måneders drift for 6.000 kroner. Når det er sagt, så skal der selvfølgelig også købes noget trafik. Google skal lige have en hånd med at tjene penge. Det ved jeg godt, det kan de ikke finde ud af selv. Så vi siger helt grundlæggende, at der skal selvfølgelig skabes noget statistisk materiale. Vi kan ikke komme ud og levere en henvendelse eller et salg, og så sige til jer, om det er en meget god henvendelsespris, I har der. Så der skal noget trafik igennem, og der anbefaler vi sådan en testkampagne her ikke under 3.500 kroner. Og det er det, vi kan se, når vi kigger på vores over 100 kunder, vi har i vores klientcenter, at det er i hvert fald det, der skal til for at få testet et marked af for en gennemsnitlig virksomhed på et nicheområde af deres forretning. Den kører så op i 3 måneder, så det er altså en samlet pris med alt, hvad vi leverer til løsningen. Vi betaler så også trafikken, og det koster altså 9.500 kroner. Der kan også være behov for specialdesignede løsninger. Især når vi arbejder for nogle af de større virksomheder, kommer vi ud i, at vi skal lave nogle mere specialiserede løsninger. Og det kan vi selvfølgelig også godt tilbyde en af jer, hvis I sidder og tænker, jeg passer måske ikke lige helt ned i kassen på det her, så kan det selvfølgelig lade sig gøre at tilpasse den her type løsninger. Og det er ikke kun store virksomheder, der gør det. Valsø Teltudlejning her, de fik så mange henvendelser, at de var nødt til at begrænse dem lidt, men mest af alt, fordi de faktisk, nogle af dem, ikke var så gode henvendelser. Og det vi fandt ud af, det var fordi, de ikke var villige til at betale den pris, som de tager for deres produkter. Og så lavede vi en special løsning med en prisberegning, så de kunne nøjes med at tage de leads ind, som allerede havde accepteret den pris, som de gerne ville handle. Så helt kort, kom over til os, når vi er færdige. Få svar på jeres spørgsmål, hvad det end måtte være. Book tid til et 60 minutters gratis rådgivningsmøde, hvis I har lyst til det. Det tilbyder vi også i den her forbindelse. Eller hvis I allerede er klar til at gøre brug af tilbuddet, som udløber om 30 dage, jamen så er jeg også meget velkommen der. Ellers så siger jeg tak for jeres tid, og håber jeg ikke gik for meget over.